Poppelkloner og poppeldyrkning, det er jo så lidt af en Danmarks premiere, I er klar til her, fordi det er første gang, at vi vil vise nogle resultater fra nogle uvildige forsøg med popler, her under, der er dyrket under danske forhold. Der er vist nogle resultater førhen omkring udbytter i popler, men det er primært været på skovbrugs jord og i lange rotationer. Så det her, det er noget omkring korte rotationer med popler og sammenligning med forskellige kloner. Hvis vi ser lidt på, hvor bliver poplerne dyrket henne i Danmark, og hvor meget er det? I 2013, jamen der var vi allerede op på lige knap 2.800 hektar med poppel. Og kortet her, det er jo så inddelt i 10 gange 10 km firkanter. Og jo mørkere firkanterne er, jo større er koncentrationen med poppel. Vi kan se, der er en rimelig pæn spredning ud over hele Jylland, ikke så meget på Sjælland, måske lidt overvægt i Midtjylland og Nordjylland. Kommer man fra den næstmest brune op til den helt røde brune, jamen så er vi over 30 hektar per sådan en 10 km. Så det er 0,3% af arealet. Så vi er stadigvæk, det sted, hvor der er flest, jamen det, så er vi oppe på 50 hektar. Selv på Bornholm kan vi se det her lidt. Sammenligner man lidt med pil der, jamen, der kan vi se, at der er stadigvæk knap dobbelt så meget pil i Danmark, og en lidt tendens til en nærmere, eller en klumpen sammen på to forskellige lokaliteter. Man kan se, at de pildyrker i Nordjylland, de har haft en vis indflydelse omkring Ringkøbing Fjord. Hvordan fordeler de sig så rent markstørrelse arealmæssigt, de popler i Danmark? Den grønne kurve, den siger lidt om, hvor mange antal marker er der af en vis størrelse. Der er det så marker under 1 hektar, 1-2 hektar og så op til 15. Og der kan vi se, at der er jo langt flest af de marker med under 1 hektar, hvor der bliver dyrket popler. Arealmæssigt, jamen, så er vi oppe på de marker fra 1-2 hektar, som tonser mest. Der er 700 hektar med den markstørrelse. Så relativt set, jamen, så er det jo meget små marker, vi har med poppel. Sammenligner man med pil, så kan man godt se en forskel på det område, hvor vi har en knap så stejl kurve. Og det er jo så nok kendetegnet af en af årsagerne til, at vi har fået så meget poppel i Danmark. Jamen, det er nok til den lidt længere rotation, hvor man har nogle mindre marker, lidt uforrente stykker, måske tæt på gården. Så det tyder de her tal også på, og det er jo så baseret på indberetninger fra enkelte betaling. Nu frem til vores klonforsøg med popler. Nu kan jeg jo roligt kalde det klon, det har vi lært. De kloner, vi havde i afprøvning, jamen det var OP 42, Max 1, Max 3, og det er både 275, Amdoskokken og AF8. Og dem sammenligner vi så med en pileklon og en rød el som frøkilde. Og de blev dyrket på tre forskellige lokaliteter. Dels på Koldegård i Skejby, som var en af de bedre frugtbare jorder, en JB7 jord. Og så havde vi så Forlum jorden igen, ligesom til pileforsøgene, som var en JB4 jord, og så Jyngelad, som var i JB2. Her er JB1, undskyld, Sandjord. Den måde, de blev etableret på, det var med sådan en to-rækket egedal skovplantemaskine, 20 cm stiklinge, og så var rødælden, det var sådan en barrodsplante. Etableringen, det var som sagt den der mere intensive drift, hvor vi var helt op omkring 12.000 planter per hektar, i sådan et dobbeltrækket design, som også bliver brugt inden for pil, med skiftvis 75 og 150 meter mellem rækkerne, og så 74 cm i rækken. Så omkring ukrudtsbekæmpelse, fordi det er jo også særdeles vigtigt for popler, ligesom det er med pil, hvis man skal have en fornuftig afgrøde. Der blev lavet 2-5 radrensninger i etableringsåret. Der hvor det blev lavet færrest, jamen det var så Koldegård, hvor de egentlig havde det største vækstpotentiale og kunne udkonkurrere ukrudtet. Og der skulle flest til på Jyndevad, hvor der var knap så god vækst i poplerne, en mere åben kultur, så derfor så var der også behov for mere ukrudtsbekæmpelse.
Så man kan ikke sige noget fast om, hvor mange gange skal man ud og køre i poplerne for at lave en effektiv ukrudtsbekæmpelse. År 2 blev der sprøjtet lidt før knopsudbrydning og så en mindre ukrudtsbehandling senere på året, afhængig af tidspunkt, afhængig af lokalitet. Gødsning, der blev ikke gødet i etableringsområdet, der blev gødet i foråret år 2 på alle tre lokaliteter, og så i år 3, der var det så kun Jylland og Forlund, der fik tildelt 120 kilo inden. Her kan vi se, hvordan sådan en poppestikling den blev plantet, helst en 5 cm over jorden for at sikre, at mindst en knop den er over, det er lidt til forskel fra, hvordan man gør med pil. Og vi kan se her allerede et par måneder efter etableringen, så havde vi allerede en god top- og rodudvikling. Her er et billede af, hvordan det så ud på Jyndevad efter nok de 5 redrensninger. Vi kan se, at det er ikke sådan hysterisk renholdt. Der er stadigvæk lidt ukrudt i rækkerne, men ikke noget sådan noget kraftigt græs eller kvik ukrudt eller noget. Det er 10. august. Ikke imponerende højde på Jyndevad på det tidspunkt. Og så frem til høst. 3 år senere, det blev høstet her i december i Skejby, hvor der først blev høstet af med Dandlings helskudshøster, og så tog man så parcellerne, nettoparcellerne, som var godt 100 kvadratmeter, 100, mellem 100 og 130 kvadratmeter på de tre lokaliteter, og så blev de store bunder vejet. I Forlum der var der lidt mere manpower indblandet. De blev taget med motorsav nettoparcellerne først. Der kunne man se størrelsen af nettoparcellen her. Og så er der værne rækker, dobbelt rækker uden omkring alle parceller. De blev fliset og så vejet. Og så frem til udbytterne. Hvis vi ser på, der sker en pæn fordeling jo både klonemæssigt kan vi se, der er god udsving i det der henover. Og vi kan også se på de tre forskellige lokaliteter, at der også er stor forskel på lokaliteterne. Forlum, det er jo den blå, og så Skejby, den grønne der, og de er dem, der topper de to lokaliteter, hvorimod at Jyllandad, den kun kan præstere det halve i udbytte nærmest. Rangeringen mellem de enkelte kloner, jamen den er rimelig stabil. Der er ikke en stor vekselvirkning mellem lokalitet og så klonen. Det vi kan se, det er, at Skejby har lidt højere udbytte end Forlum, men hvis vi ser på friskvægt udbytterne, jamen, så var de ens. Det skyldes udelukkende, at tørstofprocenten var lidt højere i Skejby, og vi hælder lidt mere tro, at det måske var lige i overkant bestemt, og vi har heldigvis nogle prøver, hvor vi så kan efterbestemme, om det skal reduceres ned til Forlums niveau. Men hvis vi tager udgangspunkt i, at de bedste kloner, markskloner, jamen, de gav 25 tons per hektar, i de 3 år, som forsøget har kørt i første rotation. I Forlum der var det samme udbytte, man også kunne hente i pil, så der var ingen forskel. I Skejby var det lidt lavere, men det tror vi, det er udelukkende skyldes, at der også var nogle vildt skader der. Harerne de havde en forkærlighed over for pilen frem for poplerne. Hvis de ikke var græsset for hårdt der, så ville de sandsynligvis også have endt op på samme niveau som markskloner. Så har vi en anden niveau med 3 kloner, som ligger omkring de 20 tons tørstof per hektar i Androscoggin Hybrid 275 og så i OP42. Og så kan vi se det laveste udbytte i den italienske AF8-klon, som lå på knap 15 tons per hektar. Det der var interessant, det var så kan man sige også, at rødelen den lå også lige omkring 15 tons per hektar, men hvis man ser på Jyndevad, så var det der egentlig var den eneste vækstvirkning, hvor vi rent faktisk opnåede det samme udbytte i rødelen som den bedste maxklon på Jyndevad. Det er lidt interessant, fordi at det er sandsynligvis så en sladderhang om, at der måske har været lidt kvælstofmangel på den, fordi rødelen er i stand til selv at fixere kvælstoffet. At de der tørstofudbytter, de var forskellige på fra Skejby til Forlum i Jyndevad, det kan vi se på den her figur her. Så hvis vi tænker lidt på, måske at I skulle reduceres lidt og fokusere lidt på klonforskellen i stedet for, så kan vi se, at der er rent faktisk også en pæn forskel på tørstofprocenten på
de enkelte kloner. Hvor vi har den laveste tørstofprocent i Alaska, og så har vi så den højeste over i OP42, og i pilen er vi helt oppe på 50% tørstof. Så der er ingen tvivl om, at popler de har en lavere tørstofprocent end en pil. Så de der 40, hvor meget betyder det så, de der store forskelle, som går helt fra 40 til 50% tørstof? Det kan man jo så se ud på den måde, når vi får afregnet flisen. Det er en kurve, der, som man normalt afregner efter på varmeværkerne, hvor vi kan se, at jo mere vand, større vandprocent der er, jamen jo lavere mængde gigajoule per ton frisk vægt er der, får man ud af det. Og det dækker lidt over både, at der selvfølgelig, man får ikke afregning for selve vandet, det er kun tørstof, for den får afregning af, men også at man skal fordampe noget vand. Så hvis man omregner det til tørvægt, gigajoule per tørvægt, jamen så er der stadigvæk et fald jo ved stigende vandprocent. Så hvis vi ser for eksempel, hvis vi går som før hen, der så vi så tørstofprocent på 40, og 50%, så har vi jo så 50% vand, og så 60% vand i Alaska-kloden for eksempel. Jamen, det er jo så alligevel 10% forskel i vand, og det betyder jo så 1,2 gigajoule. Hvis man omregner det til kroner og øre, jamen afregningen på 45 kroner per gigajoule, jamen det svarer jo så alligevel til 55 kroner, man får mindre ud af det, hvis man har en lav tørstofprocent. Så det kan godt gå hen og give 500 kroner per hektar med en meget lav tørstofprocent. Hvorfor var der så den forskel mellem klonerne? Og her prøver jeg så lige at kigge på nogle af de største udsving, vi kunne se. Jamen i AF8, den italienske klon, jamen den, for det første kom den noget senere i gang i foråret end for eksempel Max-klonen. Vi kunne se, der var lidt forskel på rustmodtagelighed. Rødel var som regel værst, AF8 næst. Hvis vi ser mod kvantitativt, så kan vi se her, at her har vi rødel og Alaska, der ligger lidt højere, og så er Max-klonerne egentlig bedst. Så vi så nogle tilfælde af, at der var noget rødder og nekroser i den italienske klon AF8. Her har vi nogle billeder fra Forlum i november, også som på stedet kunne se, at der var nogle misfarvninger. Vi prøvede at sende nogle prøver til Københavns Universitet, hvor de kiggede lidt på det, og de er rimelig sikre på, at det der taler om, det er et poppelbarkbrand i AF8. Og det kan være letalt i nogle tilfælde, så det er derfor, vi så har set, at der er nogen, for eksempel her, der gik ud og måske skød kun sporadisk efter sidste vinter. Så det kunne være en af årsagerne til, at vi ser lavere udbytte i AF8. Omvendt så kan vi så se, at AF8 den fortsætter længere hen på efteråret. Vi kan se, at den står rimelig grøn her 1. november her sidste år, hvorimod marks den var allerede ved at blive gul. Det vil sige, at den producerer selvfølgelig mere på et senere tidspunkt, men omvendt så kan det måske også være, at den ikke gør sig helt så godt klar til at overvintre en hård, streng vinter. Hvis vi kigger på procent overlevende træer i Skejby efter de 3 år, jamen i pil der ligger vi omkring de 90% sammen med de bedste bobbelkloner. Så kommer vi ned på 80%, og så i AF8, jamen, der er vi helt nede på 50% efter 3 år. Hvis vi kigger lidt på forsøg i vores nabolande, det er utroligt lidt, hvad der er publiceret omkring bobler i kort rotation. I England og i Belgien er der lavet nogle større forsøg, men desværre med nogle andre kloner end dem, vi kørte med. Det var noget, men niveauet kan vi så lige kigge på her i første rotation. Det er årlige udbytter, i stedet for dem, jeg viste, det er jo så 3 års udbytter. Så det her det er årlige udbytter. Og der kan vi se, at de kommer maks op, ligger mellem 3 og 9 tons per hektar, og hvis vi sammenligner vores den bedste, som var 25 tons per hektar, det svarer jo så til de der 8 tons per hektar per år, som vi fik. Så vi ligger rimelig pænt i, hvad man har vist ellers, og der er nogle enkelte tyske forsøg der også, og de ligger også knap 11, eller under 11, og så der nedad. Så vi ligger sådan rimelig pænt i forhold til udlandske forsøg. Derimod så kan vi så se, hvis vi kommer hen i en senere rotation, specielt et tysk forsøg, som ligger nede omkring Hamburg, der kunne man høste op mod 25, som den allerbedste, tons per hektar per år, når man kommer hen i tredje rotation.
Og det er stort set samme system, som vi har brugt med de der 13.000, har de i deres forsøg 13.000 planter per hektar, og så med høst hver tredje år. Så det bliver spændende at se, om vi kommer derop, fordi jeg tvivler lidt på det, fordi det er måske et lidt enestående forsøg, og det er også en bedre jordtype. Men en jordtype, der minder lidt om Kolkegaard, trods alt. Og så endelig lige slutte af med omkring, jamen, er det lange rotationer eller korte rotationer, vi egentlig skal satse på i Poplar. Og det er egentlig samme forsøg, hvor de har kørt produktionen i 12 år, og kørt med 3-årige intervaller eller 6-årige. Det vil sige, at de er blevet høstet 4 gange, og de er blevet høstet 2 gange. Og der kan vi se, at det ser ud som om, at den længere rotation, jamen, den øger udbyttet her i det her tilfælde op til 21 tons per hektar per år, når man dividerer udbyttet med 12. Og det er så i gennemsnit af de 5 bedste klumper i det forsøg. Ja. Er det på samme jordtype, altså? Det er samme jordtype, samme forsøg. Det er så sådan en rigtig, det er en af de mere lærede jord. Den kunne minde om jordtypen på Kolkegaard. Men det er det eneste forsøg, hvor vi ser sådan nogle kanonhøje udbytter. Men der er som sagt ikke publiceret ret meget omkring Poplar. Men der er nogle af de kloner med, som vi er med i vores forsøg. Det forsøg også. Der er Max-klonerne, Anne Skogging og Rube Thorsen og sådan. Men til forskel for pil, ikke også, der ser det ud som om, at den skal man holde sig til 3-årige rotationer i stedet for 6. Og så konklusionerne. Max-klonerne i vores forsøg, det ser ud som om, at de giver det største udbytte, men dog ikke større udbytte end det, man kan høste i pil i Inger. Og Inger, det var så ikke den allerbedste i Sørens klonforsøg, så det kunne være, at det stadigvæk er pil, man skal satse på. Det meste udbytte, det var AF8 efter 3 år vækst. Og det vi så også kunne se, det var, at der jo så var markant lavere udbytte i på Jønnevad, på den mere sandede lokalitet, jamen der kunne vi ikke forvente nær så høje udbytter sammenlignet med de mere frugtbare lokaliteter, JB4 og JB7. Og endelig så er det også rigtig vigtigt at understrege, at det her det er resultater bare fra én rotation. Ikke? Vi mangler stadigvæk at vurdere genvækstpotentiale og sundhed ved den her intensive drift af bobledyr. Så vil jeg lige slutte af med at sige en stor tak til forsøgsteknikere på forsøgsstationerne. Det er jo guld værd at have sådan gode medarbejdere, og så vil jeg tak for opmærksomheden.